Kirsten og jeg har lige været ude og gå tur, og klokken den er 6 om morgenen eller sådan noget. Og hun har ikke gjort nogen af tingene overhovedet på turen. Så nu prøver vi lige det her, det gør hun nemlig næsten hver gang. Så går vi en tur i haven, og så bliver hun som regel tisseskide. Og andre gange så får hun sådan en flip, en underlig flip. Og nu fik jeg ikke kameraet med, fordi jeg igen lige skulle sikre mig, at hun kom ud. Sådan der. Det er en hund springfyldt med energi. Og vi har lige gået tur. Hvor får hun al den energi fra? Jeg tror, de bliver trætte af at gå tur. Og først nu kan hun tisse. Det er lige gået op og ned af fortovet. Det er hun fuldstændig ligeglad med. Hun plejer at tisse på fortovet, men det er ligesom om det holder op efter, hun har prøvet at tisse på græs. Og jeg ved, at hun kommer også til at skide. Jeg forstår det ikke. Eller også så skal turen der bare til at være længere. Så vi skal godt køre en tur rundt om blokken i stedet for. Nå, tilbage til den tovlige hund. Hun spiser nu mælkebøtter. Det er helt åndssvæt. Det er så fjolle, du er så fjolle. Ja, du er så fjolle. Du er så fjolle, ikke? Ja, du er så dejlig fjolle. Du er så dejlig fjolle. Og du er helt vugt på mausen nu. Ja, du er helt vugt på mausen nu. Ja, du er så vugt på mausen nu. Så det vil sige, at jeg skal til at tage den her tur her som sådan en forlængelse af vores gåtur ind på min egen græsplæne. Så går vi lige rundt ude i kanten hele vejen rundt på græsplænen. Ja. Men det virker for hende, og det er det, der tæller, det er, at hun kommer ind med det, hun skal af med. Det er hovedsagen, hovedpointen. Det må jeg sige, hun lærer hurtigt. I går, jo det var kun i går, det var sådan første gang hun havde det problem,
der kom hun ikke ordentligt med mig ud herovre fra. Så hun endte med at stå inde på fliserne, og så stod hun og kiggede. Så begyndte hun at pive lidt, fordi hvordan delen kom jeg over her, der er masser af ting at sager og stikker og sådan noget. Eller et eller andet, at det er ingen anden, der stikker. Men så står hun så her, og så prøver hun så at springe, som så går ud i, at hun bare går ned igennem og så kravler op. Men det er bare den tanke der om, at hun... Jeg kan ikke komme over! Det synes jeg var lidt skægt. Og så endte jeg med at stå og grine af hende, fordi så lavede hun sådan et hop lidt, eller det der. Og det er noget, jeg så heller ikke får med, men når hun hopper, så ligesom om hun hopper ikke, så går hun bare. Gørs Kirsten? Ja, så går du bare, for du er sådan en fjollemås. Ja, du er sådan en fjollemås. Jeg kan ikke finde ud af at hoppe, fordi du har ikke ordentligt hopben, vel? Nej, du har for kort hopben. Din hopben lige for små. Skal vi gå noget mere, eller hvad? Jeg kan nemlig ikke finde ud af, om hun er en morgenskider, eller om hun er en eftermiddagsskider, eller en aftenskider. Fordi hun har efterhånden gjort det på alle tidspunkter af døgnet, så der er ikke noget fast rutine endnu med hende. Og jeg har prøvet at dele hendes foder op i tre portioner hen over dagen, så hun får noget her klokken 6, klokken 12 og klokken 18. Ja. Og lige nu der står hun nifler til den der. Nifler til den der. Skal vi gå en omgang mere, Kirsten? Skal vi gå noget mere? Og som det kan ses, så har jeg taget livremmen af hende. Det er det, vi plejer at have livrem på, eller seletøj, når vi går ud i Kirsten. Ja, tak. Det var godt. Du skal ikke have hovedet ud gennem de der... Det er ligesom et hegn, jeg har sat op for, at du ikke skal stikke af, ikke? Også din bums. De er lige store nok, hullerne, maskerne i nettet. Men det var da bare. Så jeg har sat andre størrelser op derude. Ikke fordi det er interesse for jer. Ja, hun tog den så stadigvæk. Hvor får hun al den energi fra, når man lige har været ude og gå tur? Jeg forstår det ikke. Og så tænker jeg, så må hun være flad. Vi har gået en tur. Den er lige så lang tid, som den vi har her i haven. Men den her havetur her, den bliver så dobbelt så lang nu. Du er helt fjollet, Kirsten. Du er så fjollet, det er helt åndssvagt. Jeg har aldrig set noget lignende. Det skal så siges, der har hun aldrig været indenfor. Men en gang skal jeg være den første til hele, ikke? Som sagt, jeg ved ikke, om det er, fordi jeg havde seletøj på, når jeg går tur med hende. Jamen, så kan noget, når vi kommer herhjem. Men jeg får for frihedsoplevelse under gang i dag. Jeg fatter ikke, hvor den energi kommer fra. Det er simpelthen hele haven, hun lige får kigget igennem lige nu. Hvor
Men så plejer hun at holde sig på græsset. Men det skal jeg lige love for, det gør vi ikke i dag. I dag er lidt spektakulære, anderledes. Det er simpelthen der, hvor hun skider i dag. Jeg troede, det var fordi, det var græs, det drejede sig, men det er det ikke. Ej, det var godt, men hun har også morgenskider. I går, der skider hun 2-3 gange i løbet af dagen. Kirsten, fuck her. Du skal ikke æde dem. Det er nastigt. Og du skal ikke æde dem, sagde han. Jeg kan huske, det han sagde. Kan du huske, det han sagde? Nej, jeg har ikke lyst til at lege med det lige nu. Jeg skal have en pose. Din moslerøv. Prøv nu lige at være med træet i dem også. Gå lige til side. Tak. Det var nasty, sagde han. Stop dig selv. Stop så. Kør det lidt. For satan, Kirsten, mand, altså. Søger og beder dig om at lade være med at spise den. Så skal du kraftedeme ikke æde dem. Stop så. Tak. For helvede, mand. Det var nasty. Så det blev til dobbelt tur på græsplænen i dag. Det var alligevel godt. Ja, tilbage til Kirsten. Der er en pind. Hun er fuldt ikke med, så nu er jeg bekymret for, hvad hun har fundet den. Underlige dyr. Men hun er faktisk fuld af sjov. Det er helt åndssvagt. Hun er fuld af skæg. Altså ikke ligesom mig. Hvad fanden lavede du, pigebarn? Og det er lige præcis derfor, de her huller her, hun lige sprunget igennem den anden hegn over på den side der. Derfor har jeg sat hegn op her, på den grøn hegn op, for ligesom at holde styr på det der ved det apparat der, for det må lige komme den vej fra. Balama.